Hej, det er Lone Grønborg fra Indeklima- og Miljøinstituttet. Hvis du har brug for hjælp til skimmelsvamp, dårlig indeklima i din bolig, så kan du trygt ringe til os. Så skal vi hjælpe dig videre. Vi har mange års erfaring i skimmelsvampesager, og jeg er uddannet syn- og skønsmand, så jeg kan hjælpe dig i din syn- og skønssag også. Jeg er ikke ansat ved Voldgiftsnævnet endnu, men jeg fører sagerne i samarbejde med advokaterne. Der er ikke noget spørgsmål, der er for stort eller for lille til Indeklima- og Miljøinstituttet, så spørg bare. Ring på 22 23 38 30, eller læg en mail til mig på info@gbi.dk. Og du kan se mere om Indeklima- og Miljøinstituttet på gbi.dk. Ha' en god dag.